Så er vi kommet op i dronning Sirkits botaniske have. Og den er meget stor, så man stopper forskellige steder. Så er der en blomster herovre. Så er der mange forskellige træer, man kan gå rundt og kigge på, hvis man har lyst. Så er kommet ud i naturen her. Dejligt vejr i dag. Ikke så varmt. Så bjergene derude i baggrunden. Ja, helt anden side, så får han lige lov til at sove lidt nu, og så kan vi køre tilbage her, så vil vi få er der sådan en café, man kan få en kop kaffe, og hvad man nu vil have på. Så ja, hjem og slappe af. Hele formålet har været at bare komme ud i noget natur, og ud hvor der er fred og ro, så det må man sige, det fik vi gjort. Nu sover han. Ja. Ja, det er en flot bjerg derude, ikke også? Det er en flot bjerg derude. Han ligger, hun står nede ved blomsterne dernede. Ja. Ved at sætte hår. Hun vil tage billeder af sig selv dernede. Sådan er det. Ej, så skal vi spise nede der, hvor vi bor. Han har mad dernede, og så bare i aften bare sidde og slappe af. Så jeg tager en af de bøger med, som Birgitte, hun gav ham i fødsel, eller Birgitte Allan gav ham i fødselsdagsgave, så kan vi sidde og kigge på farver. Så. Ja, det var her fra dronning Sirkits, specielt plante her, buske herhenne. Dronning Sirkits botaniske have.